opholde sig inde i midten. Han skal selvfølgelig også løbe lidt ud i siderne en gang imellem. Kazakhstans landshold, der altså har fået fornyet tro på, at det kan lade sig. Har de selvfølgelig fået tro på, efter at de spillede 0-0 i Georgien forleden. Men det var altså georgisk landshold, som er for nedadgående og bestemt ikke har samme niveau, som da Danmark smed et par point i Tbilisi for et års tid siden. Jon Dahl Tomasson og Sumas Kaliev, der lige hilser på og trækker lod. Og imens skal vi lige gøre banesnakken færdig, fordi vi var inde og gå på banen, Per, især nede omkring målet. Rommedal. Udmærket lavet her. Brian Priske, der også spillet godt forleden mod grækerne her. Kommer godt fra start i anden halvleg. Godt gået af Priske her. Og der kommer Jon Dahl. Og første gennembrud fra fløjen kommer altså glimrende fra Brian Priske her. Der så vi lige, at banen er meget ujævn, og Priske skal til at tage den med. De offensive opdrejningspunkter hos Kazakhstan. Publikum rejser sig op her, hvor der etableres angreb. Så der er hjemmehøjde. Her hvor Niklas prøver at gå med. Og der! Første mulighed til danskerne. En mulighed Michael Gravgaard, men der er vinket for offside, tror jeg faktisk, mod FCK-stopperen her. Og altså også manden, det ved de fleste selvfølgelig, der scorede i det er rigtig skidt endda. Litvinenko har lagt den videre og kører selv i position af linjen. Litvinenko lige på kanten af at være et fejlvink her fra den kroatiske linjedommer. I et højt tempo og samtidig med at Brian Priske tager en position længere frem på banen, så kan det snyde den. Koglaf, der får bolden, fordi Rommedal lige har været med til at smide den væk endnu en gang. Det er et dårligt indlæg der. Så Thomas Sørensen har fuld overblik over. Og nede i Tirana. En mulighed mere. Anders Lund, lad os lige få det. Og der er altså spillet præcis det samme som her i Kazakhstan. Danmark-kampen. Der skal passe på der, vi ligger forkert. Og en stor mulighed til Eddie Smetov, men heldigvis er Niklas Jensen alligevel for taklet til hjørnespark her, men igen. Jeg synes ikke rigtigt, der kommer opbakning her omkring Christian Poulsen. Afleveringen bliver slået. Per Nielsen er ikke kommet med tilbage. Niklas Jensen får lov til at stå helt alene med Iris Smetov. Farlig situation, rigtig farlig, fordi det var en fejl. Til kazakhstanerne. Altså også et Gravgaard herinde. Og det er Koglov. Sætter den højt til værs, og det hele ender med et mål. Bold fra Niklas Jensen. Kommer godt til værs, men der skal ikke nå ind og genere Novikov i buret. Det er et udkast fra. Det er danskerne, der står meget langt tilbage på banen. Jon Dahl forsøger faktisk at kalde spilleren lidt længere frem. Men der skal vi også passe på. Også på det der med at begå straffespark. Det sker ikke. Michael Gravgaard klarer situationen foran Sumas Kaliev. Kazakhstan skal anføre. Og de har nogle hurtige folk op foran. Både ham her, og så selvfølgelig også Litvinenko. Det er også noget, der sådan offside-mæssigt, offside-fællemæssigt kan give farlige situationer. Han har været optræk til det et par gange. Per Nielsen og ham, der får bolden ud af feltet. Og godt igen af Niklas Jensen. Jeg synes, han er en af dem, der er startet. Meget indstillet på det her hurtige kontraspil. Så Larsen forsøger at finde Jon Dahl Tomasson, og så tester Abdejev lige sin egen evne til at afslutte på mål. Eget mål, vil jeg mærke. Du ser nok manden, der Gravgaard. Vi har selvfølgelig også en Per Nielsen. Og hvem kommer til det? Gravgaard har lige ved. Kommer snigende i nogenlunde samme position, som han gjorde mod grækerne. Ja, han kommer fint ind over på anden stolpe. Og Novikov har ikke skyggen. Bedre. Synkron start. En kamp, hvor der er noget på spil. Han så det åbenbart heller ikke. Okay. Han forsøger at snige den. Den er lidt for nem. Og får øje på for Novikov. Martin Jørgensen er oppe i god fart her. Det er noget af det, vi har manglet indtil videre i kampen, hvor Rommedal får den. Rommedal. Og Jørgen. Og der var der de momenter, som vi har efterlyst her. Tempo i spillet. Og det er heller ikke nogen dårlig idé, at en spiller som Martin, han søger lidt væk fra sin
sin direkte modspiller ude på kanten, kan lidt ind i banen, får flere boldberøringer og kan indadskruet selvfølgelig med Niklas Jensens venstre ben her. Målmanden falder, og hvad er nu det for noget? Vi skal ikke have nogen tåbelige prøver på. Rent grafisk har de også et lille problem. Christian Poulsen altså stiger til værs og hætter. Og jeg synes faktisk ikke, han foretager sig noget. Han ikke må foretage sig der, Per Daniel Jensen. Og der bliver der givet plads til Litvinenko. Kommer stormen ind i feltet. Flere spillere fra Kazakhstan. Og det er godt, vi lige har nogle lange arme på en dansk målmand, der hedder Thomas Sørensen her. For det er lige ved at blive over i den livsfarlige ende. Og det er altså en redning, han præsterer, selvom han lige nu lider med lidt problemer, tror jeg, med bentøjet. Ja, kan hurtigt udvikle sig sådan en til et selvmål af Danmark. Jeg tror, det kan grave over. Godt reageret Thomas Sørensen. Vinder bolden, så angriber de med 4 mand. Så kommer der 4 mand i fuld løb frem af banen. Og kun med fokus på at komme frem til afslutninger i en kontra. Karpovic. Moskaljev med hjørnespark. Svæk af Priske. Og så videre. Og så skal Søren Larsen. Det er en svær fase lige nu med meget urent spil. Ja, nu er det rigtig godt, da Søren Larsen folk ind i feltet, tak. Og der kommer det er ikke Jon Dahl, der kan komme til den. Der får altså meldinger. Ja. Pressemanden Lars Bæren nede på den danske bænk. Det er sådan lidt over den løse afdeling, hvor meget man vil have besked undervejs. Vi har set forløbet her i første halvleg, er måske forklaringen på, at han ikke er oppe i kategori 1. Ja, så får et mål her. Det er synd. Søren Larsen, han er ham, der snitter. En gang. Den går langt over. Det er jo sådan, at vi, når der er pause i fodboldkampe, inklusive landskampe, så viser vi højdepunkter. Jeg ved, hvad de finder på at vise i dag, Per. De finder på noget andet, det må jeg håbe. Det må Løbekov under behandling. Kommer godt op her. Søren Larsen. Jon Dahl. Og det er Daniel Jensen. Søren Larsen. Og så er der muligheder for Rommedal. Lægger den ind, og der kommer målet! Det gjorde det så ikke alligevel. Største mulighed. Lægger den skot bagud der. Jon Dahl. Og det er Niklas Jensen, og der Jon Dahl. Og der kommer der i hvert fald noget pres på ind i Kazakhstans felt. Men samtidig bliver der fløjtet frispark.